Filip, välkommen till HF. Tack. Hur känns det att sitta här? Det är dejligt. Jag är meget, meget glad. Det har varit nogle hektiske dage, synes jag. Men jag är riktigt glad för att tingene faller på plats. Du har uttryckt en stark önskan om att komma hit, en vilja. Vad är det som lockar dig till HF? Jamen, jag blev lite småförälskad i HF, da vi var over sidste sommer og spille træningskamp mod jer med Helsingør. Og siden da har jeg fulgt med, og har egentlig gerne vil have over noget tid. Det er så lykkedes nu, så det er perfekt. For de som ikke ved, hvor er fodboldspilleren Filip? Hvor skulle du beskrive dig selv? En hurtig angrebsivrig højre bak, der er forholdsvis okay teknisk. Godt kan lide at lave nogle glidende taklinger, så det er ikke kun fordi, jeg gerne vil fremad. Jeg sætter en stor ære i at forsvare os. Det er trods alt det vigtigste som forsvarsspiller. Og hvor er personen Filip udenfor planen? En stille og rolig fyr, der godt kan lide at have det rart. En, som godt kan lide også at lave lidt sjov med familie og venner. Men egentlig en, der hviler meget i sig selv og tager tingene, ligesom de kommer. Känner du några killar i laget sen innan? Nej, jag har hört om Anders Lindegård. Jag är stor United-fan och har varit det sen jag var lille dreng. Så jag skulle spela på samma håll som ham, det är sgu lite stort. Avslutningsvis, har du någonting att säga till våra supportrar som ser fram emot att se dig spela? Ikke andet end, jag glädjer mig riktigt mycket till att skulle spela foran dem. Jag har hört riktigt, riktigt många goda ting. Både for folk i og omkring klubben, men også folk, der tidligere har spillet mod Helsingborg. Så jeg glæder mig, og jeg håber ikke, at de bliver skuffet, fordi jeg vil rigtig gerne imponere dem.